Ønsket med gang i naturen Tostrup har været for mig at få folk ud at røre sig. Og det er sådan set ligegyldigt, hvem man er, men det betyder så også, at det også er folk med demens, der er meget velkomne, og deres pårørende. Sådan så vi sammen har et fællesskab og får skabt nogle sociale relationer, og ikke mindst også får rørt os i naturen, og det giver det enkelte menneske. Det er dejligt at komme ud og så være sammen med andre, man ikke er mand til at være med før og sådan noget. Altså, når vi går sammen, så ser vi det og ser det. Men det, man er sammen med andre der, så hører man noget andet og snakker om noget andet. Og ligesom, det er dejligt at gå på den måde. Jeg kom med, så vi får en oplevelse sammen med de andre og komme ud i naturen og regn og sol og opleve, hvad det nu er at opleve noget. Og hvad giver det så mig selv, udover det forhåbentlig også giver vores gode venner noget? Det giver mig energi, for når jeg ser folk vokse og klare ting og sager i deres liv, og vi støtter hinanden i også at klare tingene, det giver simpelthen mig fornyet energi til, at jeg bare har lyst til at sprudle og hoppe afsted. Ja, man siger, at de er så meget glade, og de virker mere aktive og friske.